Der er mere fra Tæt og Vennerne i morgen fra klokken 18. Men her i aften er klokken altså snart 19, og det betyder Simpsons lige om lidt. Så vi ses her på TV3+. Programmet blev sponsoreret af Porto 2 for Valve og GameStop. Lyst til pizza? Kom med. Nyd din mandag aften med Stenovns bagt pizza og stor underholdning, der blev præsenteret af Stenovn Traditionale fra Dr. Oetker. Do you think they give a damn if you get killed? They trying to draft me in the army, you know about this? This was supposed to be the fight that Muhammad Ali was in this. Supposed to be my destruction. They got it wrong. Historien om verdens bedste bokser. Ali, torsdag kl. 22 på TV3+. Se med, når motorcyklernes konger kæmper om VM-point med over 300 km i timen. Kan Jorge Lorenzo forsvare sin titel? Eller vil Valentino Rossi, Casey Stoner eller måske Danny Pedrosa skubbe Lorenzo af podiet? Følg MotoGP-sæsonen direkte på TV3+. Uanset hvilken bil du forestiller dig, kan du finde den på Bilbasen. Bilbasen, Danmarks største bilmarked. Nyhed. Nu kan du også finde alle helt nye biler på Bilbasen. Rågrøm flø. Nej, rød. Rå. Rub. Jamen ved du hvad, hvis du ikke kan lære sproget, så må du flyve hjem igen. Prøv at sige Rødby Portgarden. Rødby Portgarden. Rød. Rat. Nej, rød. Rød. Rødby Portgarden. Rødby Portgarden. Det er nytteløst. Rødby Puttgarden, afgang hver halve time. Det kan ikke være nemmere. Rødby Puttgarden! For helvet, dansk er ikke den sprog. Det er den sygdom i hals. Hey, Enoch, Energy Nok. Jeg er rigtig god energiingeniør. Og det herovre, det er min altså Sara. Hun synes, vi lige skal hygge os lidt. Og det kan jeg godt lide. Men hvis det suser lige ind af vinduerne, det er der hurtigt koldt i stuen. Og så bliver den dejlige dame sur. Sådan. Rigtig sur. Ej, jo, bok. Derfor holder en klog mand på varmen. Og får skiftet de gamle vinduer ud. Med nye, flotte energivinduer. Det er nemlig klog. Det gør man jo ikke. God energi. Giver rigtig god energi. Trænger dine vinduer også til at blive skiftet? Se, hvor nemt du kommer i gang på godenergi.dk. Stærk, men ikke usårlig. Heltemodig, men ikke som andre superhelte. Batman Live. Og nu for første gang i tegneseriens historie, mød Batman. En ubeskrivelig live-forestilling med stunts, special effects, trapezartister og en helt ny Batmobil. Og så er klokken endelig blevet det der tidspunkt på aftenen, hvor jeg kan vise dig to episoder af Simpsons. Eller det, som på kedeligt klokkesprog hedder 19.00.